rutine for dem selv og deres omgivelser. Og en person, som på en eller anden måde aldrig rigtig får sagt stop i tide. Det er meget sødt, men vi gør det i samme tempo. Grin i bare. Er I klar over, hvor svært det er, at skulle fløjte? Jeg kan være ligeglad, jeg har bare 3.000 kroner på en fløjtespiller, det gør jeg. Never knew when to start along. No.